Velkommen til Cinematikket, en kold og barsk novemberaften, hvor vi skal bore lidt i, hvad latter er for en størrelse for mennesker. Inden vi gør det, så skal jeg gøre lidt reklame for et fokus, vi her i Filmhuset har rettet mod humoren på film. Under en overskrift, der ligesom spørger, er der overhovedet noget at grine af i 2023 rundt omkring derude i foyeren. Vi finder den her lille programavis, som sådan fortæller om de forskellige arrangementer, vi har her og rundt om i landet og på undervisningsportaler og på online streaming platformer. I kan simpelthen ikke komme nogen steder hen, uden at der er noget at grine af de næste par uger, fordi sådan har vi villet det her i Filmhuset, og sådan bliver det så. I aften er vi over i, hvad skal man sige, den sådan lidt mere alvorlige del af programmet. Lone Frank har skrevet bøger, hun har lavet podcast, hun har en PhD i neurobiologi, hun har lavet dokumentarfilm, hun laver videnskabsjournalistik. Der er snart ikke det, Lone Frank ikke laver. Hun har modtaget et utal af priser for sin evne til at gøre moderne hjerneforskning bare nogenlunde forståelig for almindelige dødelige, og jeg synes, vi skal give hende en kæmpe hånd, fordi hun er her i aften. Velkommen, Lone. Jeg glæder mig virkelig til det her. Jeg har glædet mig til det her længe. Vi skal se nogle klip, og så skal vi snakke lidt ud fra dem, sådan den næste lille times tid. Men allerførst kunne jeg godt tænke mig at åbne ballet med sådan et helt åbent spørgsmål, der går på, hvorfor ser vi mennesker overhovedet filmlån? Har du en god naturlig forklaring på det? Jamen, det er jo fordi, det er historiefortælling. Altså, og hvis der er noget, der er vigtigt og har været vigtigt igennem menneskelige kulturer, sikkert rigtig, rigtig, rigtig lang tid tilbage, altså så længe sproget har eksisteret, så er det jo historiefortællinger. Altså, at man, hvad skal man sige, hører om livet og om mulige scenarier, at man bruger det i virkeligheden som en simulator af, hvad kunne livet være? Hvad er det? Hvordan? Altså, det er simpelthen en måde at lære livet at kende på. Altså, om det er litteratur på skrift, eller det er film, eller hvad det er. Det er jo basalt set historiefortælling. Og så har vi, når vi snakker historiefortælling, så har vi nogle store genrer. Vi har noget, der hedder altså komedie, tragedie, vi har inden for filmen gys, action, melodrama osv., som så retter sig imod hvad, forskellige følelsesgenre hos mennesker, eller hvordan kan man sætte forskellige, forskellige typer livserfaringer jo egentlig også, ikke? Altså forskellige segmenter af vores liv, og selvfølgelig altså netop, vi ved jo også godt, når vi vælger film, altså hvad er det for nogle følelser, jeg i dag har lyst til at få altså, trukket op og få eksorceret og virkelig få blæst igennem, ikke? Altså, skal det være, skal vi ind og græde, eller skal vi blive skræmte, som jo også er en eller anden form for, altså det er jo mærkeligt det der med, at man kan netop i horror og gyser osv., kan bruge det der med at blive skræmt som faktisk noget, der er altså, på en eller anden måde lystfyldt. Det er jo i virkeligheden et paradoks. Det er det jo ikke, paradox, når vi møder, ikke? Det derude i verden, vel? Altså, men når vi kan simulere det i en historie, i fiktion, så er det jo herligt. Så det er en eller anden form for, altså nærmest en lystfyldt læreproces, kan man vel sige. Jamen det er det jo, helt klart. Ja. Og så foregreb du virkelig med næste spørgsmål, fordi hvorfor ser vi ubehagelige film? Ikke? Altså at vi ligesom gerne vil grine, det kan man forstå, ikke? Men hvorfor gå ind og se noget, der er ubehageligt? Jamen altså det hele er, ligegyldigt hvad det er for en type film, så er det jo som jeg siger, det er nogle følelser, du får i spil på en eller anden måde. Og der kan du jo have mere eller mindre også som person, som individ, lyst til, at jamen, det er altså, nogen kan virkelig godt lide sjove film, ikke? Altså, og nogen kan virkelig, virkelig godt lide sådan nogle, altså, tudefilm, og det uhyggelige, det kan jeg for eksempel ikke særlig godt lide. Altså, horrorfilm får jeg simpelthen ikke noget ud af. Men der er jo nogen, der altså virkelig elsker det. Altså, ude i film, ude i filmens receptionsteori, der taler man altid om, at det er det teenage-publikum, der primært vælger slasherfilmen, for eksempel. Ikke? At der er en anden form for rite de passage der, ikke? At det er en manddoms- eller kvinddomsprøve, eller hvad det nu er. Giver det nogen mening for dig? Sådan altså det er sådan en standard forklaring. Altså det kan det sagtens være. Man kan sige, altså hvis man taler unge mennesker, teenager, der er ved at blive bygget færdig, så altså
er der jo langt mere drift på det tidspunkt mod at prøve altså at komme ud i alle hjørner af sit selv, af sine følelser og sine tanker og i det hele taget, jamen så prøve noget, udsætte sig for noget. Og man bliver jo, man kan også sige, vi kan alle sammen formentlig altså huske det der med film, vi har set som unge, eventuelt som børn, men især som unge, de har bare sat sig et meget, meget, meget større indtryk og spor, end efterhånden, når man bliver sådan nogen som os, altså, så bliver det, altså, så bliver det sværere at gøre indtryk, ikke? Altså, jeg kan huske, at jeg for ikke lang tid siden at tale med min kæreste om det her med, hold kæft, hvor er det lang tid siden, jeg har fået en stor filmoplevelse. Mm. Jeg var inde og se Oppenheimer, altså, du ved, på det største lærred der, ikke? Og det er jo en historie, der egentlig burde være altså, helt fantastisk, altså om atombomben, dens tilblivelse, den her mærkelige mand, der står bag, ikke? Altså, eller har holdt det der projekt sammen. Og den er fantastisk lavet, hvad det hedder, af Christopher Nolan, og flot osv. Men nej, altså det, nej, det var ikke sådan helt, der var et eller andet. Og så jeg den seneste Scorsese, som... Altså, hvor jeg også har minder fra nogle af hans film, for eksempel Casino, synes jeg er helt fantastisk, ikke? Goodfellas, helt fantastisk. Og så ser jeg den her Killers of the Flower Moon. Ja, yeah, jo, okay, men altså... Ja. Det er så et spørgsmål, om det er dig, eller om det er Scorsese, der er større. Jeg tror, det er begge altså, dele, fordi jeg er blevet gammel, og Scorsese er blevet elgammel. Ja. Så den kombination tror jeg faktisk ikke er så god. Nej, altså. Det tænker jeg ikke, heller ikke. Vi har sådan ligesom sagt, at vi vil have et afsnit, der handler om latter, men vi kommer til at tale om gråd også. Ja. Latter, altså fortæl mig noget om latter, om sådan en fysiologisk reaktion, ikke? Vi har lige set... en hel masse grin her, ikke? Hvad fanden er det, mennesket gør, når det siger Ja, altså det er jo, skal man sige, interessant. Altså, man kan se det på flere måder. Altså, du kan spørge til sådan det rent fysiologiske, og det er jo typisk sådan noget, hvad sker der i hjernen, når vi nu griner, ikke? Altså, kommer der ikke endorfiner ud og oxytocin og sådan noget? Jo, det gør der. Hvad kan de stoffer? Jamen, altså, de stoffer kan... for os til at føle os bedre tilpas, løse en stemning op og så videre. Noget af det, der også sker fysiologisk, er, at latter giver simpelthen sådan en afslappende virkning på nervesystemet, i og med, at det har den der sådan rytmiske, altså at det egentlig, vi får en masse luft ind og puster en masse luft ud, og så sker der simpelthen noget med blodtryk og med, ilttilførsel, der gør, at, jamen, nervesystemet bliver ligesom sådan, altså det slapper noget af. Og det giver jo allerede et clue til, jamen hvorfor har vi den her adfærd? For det er jo en adfærd, ikke? Og man kan sige, altså hvis man ser på dyreverdenen, der er nogle af de højrestående aber, der også griner, og har nogenlunde den samme, altså stort, du ved, tandgrin, ikke? Og sådan nogle lyde også, der ligner. Det man mener, at det er kommet fra, det her med, at mennesker bruger latter så meget, er, at jamen, hvor aber har levet i de her mindre flokke, hvor man hele tiden bruger grooming, altså det her med, at man sådan sidder og pelsrenser hinanden, som sådan et socialt signal, altså man får den anden til at slappe af. Ikke? Man siger, jeg er ikke farlig, nu sidder jeg og piller nogle lopper for dig, og sådan noget, det er alt er godt her. Ikke? Og når mennesket så bliver, hvad skal man sige, ikke bare en social art, men en hypersocial art, som omgås rigtig mange andre individer, og ikke bare lever i små flokke, men også får den her med, at vi kan faktisk møde helt fremmede mennesker, uden at have den der, som rigtig mange dyr har, sådan en instinktiv stor afstandtagen fra fremmede. Der har vi simpelthen, mener man, udviklet latteren som sådan en art, erstatning for den her pelspilleri. Altså, vi har jo så heller ikke pels, så det, alt i alt er det meget smart. Nogle af os har lidt. Ja, men altså, trods alt, ikke? Altså, men det er simpelthen en form for signal og social smørelse. Du signalerer, når du griner til folk og smiler til folk, altså, at jamen, jeg er ikke farlig. Lad os lave sådan en eller anden form for social overenskomst her med, at vi kan godt tale med hinanden og være sammen med hinanden. Og du får også, når du begynder at lære folk at kende, så griner du også meget mere sammen med dem. Og du griner på en anden måde sammen med dem. End du har gjort, når det bare er fremmed. Man kan for eksempel høre, at man har lavet nogle forsøg, hvor man simpelthen har optaget folk, der griner med hinanden.
er det samme, altså en eller anden joke eller et klip, filmklip eller hvad det nu er. Så, og så man spillede det for nogle mennesker, der ikke kan se de her, der griner, og spurgte dem, hvor tætte er de her to på hinanden. Og det kan man simpelthen, hvad skal man sige, ud fra lyden af, hvordan de griner, høre, at det her er nogen, der ikke kender hinanden særlig godt. Det her er nogen, der virkelig er gamle venner. Okay. Ja. Så det er sådan et, altså et signal, der altså, hvad skal man sige, dæmper faren i gruppen, ikke? Altså signalerer det til de andre, og det får også dig selv, når du griner, faktisk sådan, altså, netop dæmpet ned. Så det er sådan en form for, altså, nu hælder vi olie over det hele her, og alt bliver lidt lettere. Når det sådan, altså, når hvad skal man sige, når latterbølgerne sådan går rigtig højt, er der så et element af selvfortabelse i det, mener du? Altså, det kan der jo sagtens være. Altså, fordi man må sige, det er jo også noget, der, altså nu sidder vi her og taler, når vi taler om sådan en adfærd, en biologisk adfærd, eller det har en biologisk baggrund, så er det jo, må man jo sige, at når det er adfærd hos mennesker, så er det ikke bare reflekser, og det er ikke bare programmeret adfærd. Vel? Det er noget med, at det også udvikler sig i forhold til kultur, og hvordan, altså det har haft et eller andet afsæt i noget biologi, og så eftersom, at det kan bruges, så bliver det også udviklet til, hos mennesker til at blive en, altså et meget, hvad skal man sige, komplekst fænomen med rigtig mange afarter. Altså, jeg synes jo, det er sjovt det her med, at spædbørn, altså de begynder jo at grine sådan i 3 måneders alderen eller sådan noget, uden at de jo aner, hvad der bliver sagt. Altså, men de griner bare af forskellige ting, ikke? Og det gælder endda altså også for døve og blinde børn. Så det vil sige, det er ikke nødvendigvis, at du skal kunne se eller høre noget. Altså, der er en eller anden helt altså, basal biologi i det. Og så, når du så efterhånden altså, du vokser op, og du eksisterer i en familie og en kultur og en tid, historisk tid, så bliver der jo bygget alt muligt interessant på. Det vil sige, at altså, der er noget, hvad skal man sige, nærmest noget rå biomekanik, der gør, at spædbørn overlever oftere, hvis de smiler til deres forældre, end hvis de ikke gør. Og hvis de griner, det er, igen, ja. det er sådan, altså man synes også, jamen, så er de også søde. Ja. Altså, det, vi har jo den der, når børn griner, altså, ej, hvor er de søde. Ja. Selvom, altså, Så griner vi med. Ja. Men altså, du ved, det er et godt signal. Det får os med det samme. Ja. Selv når de skal skiftes. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at vise et klip. Og jeg kunne godt tænke mig at vise det klip, du har valgt. Og så må du, så må du fortælle os, altså jeg har valgt en strik klip, nogle andre her i huset, som sådan har tænkt gode ting om latter og gråd på film, har valgt nogle andre klip, og så har Lone valgt et klip. Ja. Og det kan du få lov at sige noget om, når vi har set det, men jeg synes i virkeligheden bare, vi skal se det. Skal vi ikke det? Jo. Lad os prøve, så vi kan få det her til at fungere. You went for retard, man. Never go for retard. You don't buy that? That's Sean Penn 2001, I am saying. Full retard, Tropical Thunder. Nu må du forklare dig. Jamen altså, den er jo simpelthen bare, altså det tog mig jo ikke ret lang tid, at du spurgte, hvad for et klip skal jeg spille? Altså, og det er 100 år siden, jeg har set den her film, ikke? Men jeg tænker bare, at den er sjov på så mange planer. Altså, og især, at den jo gør og siger alt det, man ikke må i dag. Altså, den er jo lavet før wokeness overhovedet var født, ikke? Og du, altså, det er jo simpelthen, det er jo så forkert, det hele. Altså, du har Robert Downey Jr., som er hvid. Han er sminket sort. Han taler sort. Det er et no-go. Det kan du bare, ikke? Altså, og så taler de om, altså, de siger ordet retard hele tiden, ikke? Retarderet. Det kan du heller ikke. Det hedder udviklingshæmmet, og det hedder så noget andet tilsvarende på engelsk. Du kan bare ikke altså gøre alle de der ting. Så det er det er forbudt, det her, der gør det sjovt? Det er jo fuldstændig forbudt, og samtidig er der jo også altså alle mulige planer i det. Det her med, at Robert Downey faktisk jo altså er hvid og er sminket sort. Og det er han i filmen på den måde, at man ved godt, at han er en hvid skuespiller. Det ved de alle sammen, også dem, der spiller sammen med ham i filmen, hvor de også skal optage en film. Men han er så meget method actor, så han bliver ved med at også, altså de er faktisk ikke en character her. De går ud i junglen og er blevet væk, men han bliver ved med at agere, som om han var sort. Altså, og det hele er bare, det er så morsomt. Og den gør tyk nar af hele skuespillerstanden og deres, altså, The Academy. Altså,
Og deres forfængelighed, og den gør nar af producer, og der er faktisk sådan en, det er Tom Cruise, der spiller en producer, som, og igen, den er mange år gammel, den her, men han må være bygget på Harvey Weinstein. Han er tyk, han er behåret, han er rigtig ulækker, han taler til folk, altså som om, du ved, altså virkelig, virkelig forfærdeligt. Så man kan simpelthen ikke se den der film uden at altså, virkelig være ved at græde og grine mange gange. Hele måden, som Robert Downey Jr. Gebærter sig på, det er svært at sige, gebærter, jeg prøver lige 1, 2, 3, gebærter, der lykkedes det for mig, er jo bygget på, hvad skal man sige, stereotypiske forventninger til, hvordan en sort Vietnamsoldat vil tale, og mimikken, og den der med at springe ord over, altså selve sprogets syntaks er sort, kan man sige. Hvad er det, den form for stereotyper kan, tænker du? Hvorfor har vi dem? Hvor kommer de fra, og hvad kan vi bruge dem til? Jamen, stereotyper er jo noget, vi har, fordi det er ting, der ofte er sande. Altså, fordomme har vi også, fordi jamen, det er vores, vores følelser, vores kognitions meget hurtige domme over ting. Det er, altså, det vi ofte ser, eller ofte har hørt, at sådan er tingene, ikke? Det forventer vi. Og så når du tager en stereotyp og virkelig altså udstiller den, så er det jo også vores egne forventninger til den stereotyp, der ligesom, altså det er jo et spejl at sætte op for os, det der, ikke? Og det er det, der gør, altså for det første spiller han det simpelthen helt usandsynligt godt, og så spiller han over for en sort skuespiller i filmen, som bliver ved med at gå og sige til ham, altså, og han taler jo på nogenlunde samme måde, men han bliver ved med at gå og sige til ham, for helvede, hold nu op med det der, ikke? Altså, vi ved godt, du er en hvid dude fra, hvor det nu er, Ohio, et eller andet, kan du ikke? Og han bliver bare ved med i sin character der, og sin method acting. Og det er simpelthen bare morsomt, ikke? Så vi har at gøre med noget, der dels er forbudt, og derfor er det sjovt, ikke? Jo. Så har vi at gøre med noget, som er stereotyp, men som så... altså på sæt og vis er der et element af overraskelse her, som også er på spil, er der ikke? Der er selvfølgelig også altid overraskelse i, ja, altså, det stereotype, der de frække ord, alt det du ikke må sige, det er jo altid sjovt. Altså det ved vi jo, for vi er børn. Altså det var sjovt bare at sige røv nogle gange, ikke? Altså simpelthen, altså i børnehaven sidde bare og grine over, ikke? Altså virkelig. Ja. Og sådan bliver vi jo ved som voksne. Der er det bare noget andet, der er grimt, altså der skal der lidt mere sådan metaplan og sådan noget, så bliver det virkelig, virkelig sjovt. Det her er jo sovset til i metahumor, tænker jeg. Det er det, det er. Hele den der film er sådan en stor gang meta. Ja. Da jeg har fået den, og nu du siger det, så kommer jeg også i tanke om det her med latter, altså og sans for humor, er jo, man har lavet rigtig mange undersøgelser, der viser igen og igen, at altså, hvad skal vi sige, en veludviklet sans for humor, altså, og det her med netop at kunne forstå metaplaner osv., osv., er jo korreleret med høj intelligens. Okay. Altså, smarte mennesker har ofte bedre humor end knap så smarte. Altså både Lone og jeg har en PhD, det synes jeg bare, I skal vide. Ej, jeg vil så sige, altså jeg plejer at sige, at man kan næsten få en abe til at tage en PhD i dag. Altså det betyder ikke så meget. Men det siger jo noget om, at det her med latteren, og at kunne få andre til at le, det har været et eller andet, som har været værdifuldt, og som sikkert har tiltrukket, det har givet dig... bedre chancer hos det andet køn. Ikke? Ja, ja. Og man ved jo også fra utallige undersøgelser, hvad er det, både kvinder og mænd sætter utrolig højt blandt deres, eller hos deres partner. Hvad vil de i hvert fald gerne have? Nogen, der kan få dem til at grine. Ikke? Fordi det er simpelthen så altså værdifuld en ressource på en eller anden måde. Altså, og det er så rart at kunne grine. Ikke? Lad os tage noget med at grine. Ja. You tell her.
tror jeg efterhånden, I har fanget pointen her, ikke? Det sjove er at sidde hernede og se på jer, fordi klippet her, det har jeg fundet på YouTube under overskriften Infectious Laughing, altså smittende latter. Affektiv mimen, Lone. Kigger du ud i salen under det her? Jamen, jeg kunne høre det. Ja, det kan man jo høre, ikke? Det skal vi også tale lidt om, ikke? Fordi der var rigtig mange af jer, der grinede godt og grundigt her, ikke? Og mimede det, der foregik herop. Hvorfor gør vi det? Hvorfor mimer vi hinandens udtryk på den måde som mennesker? Jamen, det er jo igen en form for, altså, så man får lavet sig et bånd, et community, altså en eller anden samhørighed, når man skal man sige, gør det samme som de andre, ikke? Altså, vi kender også det her, hvis man sidder og taler med nogen og gerne vil påvirke dem så meget som muligt, så skal man gøre det samme som dem. Altså, så skulle jeg i virkeligheden sidde sådan her. Undskyld, vi er tilbage i en fason. Men, ja, men altså, men det er jo klart, vi er jo en mimende art, altså altså en efterlignende art. Altså, vi er faktisk en af de få, relativt få arter, der lærer vi imitation. Og vi gør det jo også med, altså det er jo både gråd, og det er latter, og det er følelser i det hele taget. Stemninger breder sig jo lynhurtigt, altså både med udtryk, men også, altså vi har den der fornemmelse af, der er ligesom et eller andet i luften, der gør, herinde skal vi altså være meget højtidelige, eller her skal vi, her er der løsluppen stemning, eller hvad det nu er, ikke? Altså det går jo lynhurtigt, så vi kan simpelthen ikke lade være med og imitere hinanden. En gang for mange år siden, hvor jeg beskæftigede mig med de her teorisæt på universitetet, og det er ved Gud mange år siden, der var der en del litteratur, som talte om theory mind, at vi opbygger en eller anden form for forestilling om, hvad den, vi taler med, har i sinde. Ja. Er det der, vi er? Er det begreb dækkende her, ja, tænker du? Altså, man kan sige, det bruger vi jo hele tiden. At man konstant i virkeligheden også nogle gange ubevidst, altså vurderer, hvad mon de andre tænker, hvad skal man sige, vedkommende der nu vil og gøre og så videre. Vores hjerne prøver jo hele tiden at forudsige. Det er en forudsigelsesmaskine, ikke? Altså alt hvad vi gør, det skal, eller alt hvad vi har derinde, og den kombinerer ting og sager, det tjener jo til, at man skal hele tiden gætte på, hvad er det næste, der kommer, hvad sker der, ikke? Og det betyder selvfølgelig også, at man hele tiden har idéer om, hvad de andre mener, synes og vil have osv. Det er jo derfor, vi også er så altså utroligt påvirkelige af normer, ikke? Altså, og forventninger hele tiden. Altså, det igen er noget, vi simpelthen kvæg vores hypersocialitet simpelthen ikke kan lade være med, næsten. Altså, det er selvfølgelig en stor spredning sådan hvad skal man sige, blandt individer, hvor meget man går op i, hvad de andre tænker, synes og gør osv. Kvinder gør det generelt mere end mænd. Det er det der sociale intelligens, kvinder har. Ja, du kan kalde det intelligens, du kan kalde det, nogle gange er det jo også, altså, på en eller anden måde en byrde, vil jeg sige, ikke? Altså, at det er jo ikke særligt, det er jo i virkeligheden, er det jo for ens eget liv meget rart mange gange at være lidt ligeglad med, hvad de andre synes. Altså, hvad rager det en, ikke? Men det har vi bare meget svært ved. Er der en evolutionshistorisk forklaring på det? Jamen, altså, det er klart. Altså, alt, man kan sige, alle forklaringerne går tilbage til, jamen, vi er denne her art, der er så mega social, som vi er. Vi er så afhængige af hinanden, og vi er, igen det her med, vi lever ikke bare i små grupper, men vi er i stand til at opbygge enorme samfund. Og kan, du ved, flyve rundt i verden. Det er mere, altså, asymmetrien mellem mænd og kvinder, jeg tænker på her. Altså, kan man ligesom udpege en årsag til, at kvinder måske er mere opmærksomme på andres velbefindende? Det man teoretiserer er, at jamen, hvis du ser på vores tidlige evolution, og den er jo ikke bare sådan, man siger, jamen mennesket, det moderne menneske er måske 200.000 år gammel, men det går jo, altså det har jo rødder langt, langt, langt tilbage, altså i de menneskearter, der så efterhånden blev til homo sapiens, ikke? At man har formentlig haft en livsform, der har været sådan noget jæger-samler-agtigt og lignet sådan nogle abegrupper mere eller mindre. Og det vil sige, at hunder og haner, mænd og kvinder, har haft en lidt forskellig
niche, økologisk niche at vokse op i og udvikle sig i og skulle gøre sig gældende i. Og hvad det hedder, kvinder har skulle i højere grad, altså de har født børn, de har taget sig af hinandens børn og været mere i de her grupper af kvinder og børn, mens mænd har været mere ude og du ved, jamen, fange noget. Kvinderne har også samlet mad, så det er ikke fordi, de ikke har skaffet mad til huset, vel? Men de har været mere i de her kvindegrupper, hvor det har været utrolig vigtigt at kunne aflæse de andre, fordi man har hele tiden haft de der børn, og skulle finde ud af, hvordan får vi dem til at overleve, hvordan gør vi bedst muligt det her, ikke? Og der er det meget vigtigt at fornemme hinandens stemninger og kunne lave sociale spil og sådan noget. Altså mænd, hvis vi siger, at de har i højere grad været ude for eksempel og jage og hvad det hedder, der har det været mere vigtigt i virkeligheden, at man kunne aflæse nogle spor og koncentrere sig om, hvordan gør vi noget, og måske også tage nogle chancer og nogle store risici hister her, men skal vi gå efter den mammut? Ja, vi gør det sgu. Det er actionfilmen, ikke? Hvor den sociale intelligens, det er rom-com'en, ikke? Man kan også spørge, ja, netop, hvem er det, altså man laver superheltefilm, ja, og actionfilm, og hvor 15-årige drenge. Ja. Altså, og det er der testosteron, det pumper allermest, og man har allermest nye muskler og skal kæmpe sig frem, ikke? Jo, og det er der, man skal selvfølgelig ind og simulere de der ting, altså i den alder, ikke? Ja. Senere kan det være, at så begynder man også som mand at kunne se lidt sådan meta-agtige plots og sådan noget, ikke? Altså hvis man får en lang uddannelse, og konen trækker ind med derhen, ja, og sådan noget, så indtræffer så kan man det på et eller andet tidspunkt. Ja. Ja. Altså det er jo sådan set en illustration af, at under en relativt tynd fernis af civilisation og moderne kultur, der er vi stadigvæk nogle bavianer, ikke? Det er sådan lidt en, jeg ved ikke, jeg vil kalde den en hjernemassen udtalelse, det der. Altså, vi er egentlig Stine eller min... Nej, det er vi faktisk ikke. Man kan sige, at vi er... Altså, mennesket er jo et kulturelt væsen. Det vil sige, man kan ikke forestille sig mennesket uden dets kultur. I forhold til, lad os sige, alle mulige andre dyr, der kan du tage sådan en dyreunge, og den kan altså ret hurtigt finde ud af ting, og du kan sætte dem ned forskellige steder, og så har de instinkter nok til, at nogenlunde klarer sig, medmindre de bliver taget af et eller andet og spist. Ikke? Mens at du kan ikke forestille dig et menneskebarn, eller en gruppe mennesker faktisk, altså overleve uden deres kultur. Vi er så helvedes afhængige af den kultur, vi har opbygget. Om det så er en samlerkultur, hvor det, der går i arv og bliver lært, er, hvordan tilvirker du dine redskaber, hvordan finder du et dyrespor, hvad gør du, hvilke rødder kan du spise? Det skal du have fortalt af nogen. Altså, du har ikke den der det samme som dyr, hvor jeg ved bare, at den her rod kan jeg spise. Okay. Altså, så vi er hele tiden et selvfølgelig biologisk væsen, men også, det er altid flettet sammen med vores kultur. Mm. Og man kan sige sådan noget som latter, gråd, alt det der, det er helt basalt, ja, vi har det alle sammen, og alle kulturer har det, men det udtrykker sig jo meget forskelligt. Og bare sådan noget som, hvad griner man af? Mm. Okay? Altså, det var også derfor, jeg valgte det der første klip, altså fordi, at nu er vi i en historisk tid og en epoke, eller måske er det et blip på kurven, det kan man måske håbe på nogle måder, altså, hvor at lige pludselig, så er der så meget, du ikke må grine af, og der er så meget, du ikke må sige, der er så meget, du ikke må gøre, og så bliver det altså sådan, at der er så generationer, der virkelig ikke synes, at det samme er morsomt, som for eksempel deres gamle forældre. Altså, men det er jo så i høj grad hvad skal man sige, det er så i høj grad noget, som er præget af det historiske øjeblik, vi er i. Der er også, altså, der er også, når man kigger på filmkomikken, så er der også ting, der bare går igen hele vejen dernede. Man prøver at illustrere det. Vi skal lige have et klip med her, med det, vi kan kalde det den sjove krop. Ja. Altså fysisk humor.
kan nyde resten selv. Det er Buster Keatons Greatest Stunts, tror jeg den hedder. Igen en ting, jeg har plukket fra YouTube. Jeg vil sige, altså, jeg kan simpelthen, ja, altså, når jeg ser sådan noget her, så det er jo ikke sjovt. Det er jo simpelthen, det er jo imponerende. Ja, det er helt, altså, helt ærligt. Det er jo ikke sjovt. Det er jo imponerende, ja, hvad han kan lave. Ikke? Ja. Jeg vil nærmere sige, at det der med den, det man udnytter det der med den sjove krop, den fysiske komik, optimalt i tegnefilm. De der gode, gamle Looney Tunes, og ja, så videre, ikke? Altså, hvor de bliver banket gule og blå, og så videre, så videre, og der sker ikke noget. Og det, der egentlig er det sjove ved det, også når Buster Keaton er sjov, ikke? Så er det jo, at det er en situation, der ser ud som om, den er helvedes farlig, og så kommer han ikke noget til alligevel. Nej. Derfor. Og det er måske i virkeligheden mere overraskelseselementet, ikke? At han hænger efter bilen, og så hænger han pludselig og svæver. Det sjove er, at han ikke kommer noget til. Ja. Fordi hvis, ja, han kom noget til, så var det ikke sjovt. Nej. Altså, så var det pludselig en anden type film. Ja. Tegnefilmene kan jo noget andet, ikke? Altså, tegnefilmene kan jo ligesom, hvad skal man sige, blande kategorier, ikke? Mm. Altså, anden kan komme løbende rundt i svinget og sige som en bil, der kører på to hjul, ikke? Ja. Og så, ja, har du et mix mellem en meget antropomorf and og en bil, ja, og en rabat. Altså, alt, der er inkongruent, er på en eller anden måde morsomt. Ja. Altså noget, der bare ikke passer sammen. Ja. Altså, og det er også derfor, hvis bare man bytter roller om, sådan at lad os sige, altså, man har et skuespil, og så begynder manden at opføre sig som en stereotyp kvinde, og omvendt, så er det også bare det sjovt og mærkeligt. Det har også altid, ja, været sjovt på film. Altid sjovt. Ikke? Altså, halløj, en mand i dametøj, synger, ja. Og jeg tror meget af det her med også, altså, hvad skal man sige, humor, og hvad der er sjovt i en vis tid, det handler også ofte om at aflære, altså hvad der ikke må være sjovt i virkeligheden. Ikke? Fordi meget er så basalt, og så er der bare nogle ting, man pludselig siger, ej, det er altså ikke sjovt det der, fordi noget andet. Ikke? Ja. Og på den måde former man, hvad humor er. Og det gør man formentlig også i forskellige kulturer. Ikke? Altså. Jo, så hvad skal man sige, altså Keaton-filmen her er så i virkeligheden lidt et dårligt eksempel på hvad skal man sige, den sjove krop. Det er mere, ja, det, der ikke sker noget, og det er det, der er skruet utrolig godt sammen, ikke? Altså det hus faktisk falder ned omkring ham og ikke ovenpå. Jo, og det er også, altså det skal jo helst være sådan, at folk ser latterlig ud. Ja. Altså så er det ekstra sjovt. Vi skulle måske have taget faktisk en scene fra den film, der hedder Quest for Fire. Oh, yeah. Det er Arnaud, der har lavet den, ja, ja. Som jo handler om sådan en bande stenaldermænd, og de er virkelig stenaldermænd. Altså, repliklisten der til filmen, den lyder, ja, sådan her. Og det er det, der bliver sagt, ja, i en hel spillefilmslængde. Ikke? Der er ingen, der taler, men det er voldsomt morsomt, og man ser faktisk også, man ser humorens fødsel i den film. Den er simpelthen skildret som, at der er et eller andet sted, hvor det er, at de her tre eller fire, stenalderbørger, og det er meget alvorligt, og der er folk, der får hugget arme og ben af, og folk, der dør, og ting og sager. Altså, det viser det her hårde stenalderliv, og de er ude, deres ild er gået ud, de skal ud og finde noget ild. Og så på et tidspunkt er de et eller andet sted, hvor sådan en sten, der falder ned, og rammer en af dem i hovedet, og slår ham ned, og han ligger og bløder. Og så pludselig er der en af dem, der sådan, det er som om, der går noget op for ham. Så begynder han at grine, og så de andre står og siger, så begynder de også at grine, og ham, der ligger der og er halvslået fordærvet, han begynder så også at grine. Og det er ligesom sådan, altså okay, der blev humoren født, ikke? På den mest, altså, basale og dumme måde. Det er det der med, hold kæft, han kunne være blevet slået ihjel i det der, men han blev det ikke. Haha, det er så sjovt ud, ikke? Lettelsens grin. Mm. Ja. Okay, godt. Det er jo så der, hvor, hvad skal man sige, hvor det er jo en altså den sjove krop, og sådan noget har man grinet nærmest altså til alle tider, ja, ikke? Og den der fysiske slapstick humor, jamen den lever bare på tværs af kulturer. Ja. Men det er jo ikke alt, der gør det. Nej. Og jeg har taget et klip med, som jeg ved har spooket dig lidt. Det er fra min yndlingsinstruktør, altså Hiro Osus verdensberømte film Tokyo Story fra 1953, og I skal se en scene tæt på slutningen af filmen, og den kræver nok lidt kontekst. Den gamle mor i familien er død,
Børnene har været hjemme hos enkemanden, deres far, og har tilgramset sig arvegodset, og så er de ellers hastet tilbage til Tokyo igen. Det er sådan nogle let fordærvede moderne japanere, hvorimod far og mor lever sådan i, ude på landet i noget, der er mere traditionelt. Hos dem bor så den store datter, og hende skal I se om et øjeblik, og hun har en samtale med svigerdatteren, som filmen igennem har været den eneste, der tog sig ordentligt af de to gamle. Hun er sådan hun fremtræder som en, der sådan, hun gør det rigtige. Og der er det så den her samtale hen mod slutningen af filmen, som jeg lige synes, vi skal prøve at se her. Vi er så i Japan i 1953. Hej, obento. Domasimase. Namai koto jamas chatte. Natsuyasumi ni Kyoko-san. Livet er rædselsfuldt. Ja, og så smiler jamen, vi. Og ja, så smiler. Jamen det er det jo. Ja. Altså, fulde skuffelser, og så smiler vi. Ja. Altså, den er jo, den er jo underlig og japansk, den der, ikke? Altså meget mærkelig. Altså vi kender jo godt det der med, at vi har sådan et dansk ordsprog, der hedder, at latteren har vi for at komme gråden i forkøbet. Ikke? Og det er jo også rigtigt. Men ved jo også, at det her med at faktisk kunne grine af noget, som er af helvede til, altså om det er sorger eller konflikter eller hvad det er, det gør faktisk, at folk kommer bedre ud af de konflikter. Par, der griner meget sammen, også når de har haft skænderier og løser konflikter på den måde, de bliver sammen længere. Om det så er godt, det ved man jo ikke. Men det gør de altså. Man ved også, at altså folk der griner meget, folk der har en positiv form for humor, som man siger, har det også ofte bedre og klarer stress bedre end folk der sådan ikke har helt så meget humor. Omvendt er det så sådan åbenbart, at og det er meget sjovt, at folk er meget sarkastiske. Altså det er faktisk sådan, som jeg selv ofte, jeg kan godt lide sarkasme. De har det med at være deprimerede og triste og ikke have særlig mange venner. Altså så der er forskellige former for brug af humor og latter, okay, ikke? Altså ja. Det er sjovt, du nævner det ordsprog, fordi japanerne har et ordsprog, hvor de siger kawagara warate kokoro ga nigatte, hvilket betyder ansigtet ler, mens hjertet græder. Ja. Og det er jo det, vi ser her, ikke? Jo. Men de har jo også, altså det er jo en kultur, der er enormt præget af masker. Ja. Ikke? Altså man gør noget bestemt, man ser ud på en bestemt måde, og for alt i verden skal man beskytte sit indre og ikke vise, hvad der faktisk er derinde. Særligt når det er negative følelser. Vi talte lige kort, inden I fik lov til at komme herind, om en amerikansk psykolog, der hedder Paul Ekman, som har lavet en række forsøg, hvor han har undersøgt facial expressions of emotion, altså følelsesudtryk, som de kommer til udtryk i ansigt på folk, og hvor universelle det er. Og en af de ting, han fandt ud af, var, at det er altså ansigtsudtryk, der udtrykker følelser, i høj grad er universelle, forstås på tværs af kultur. Dog var det sådan, at hans japanske respondenter tenderede imod at maskere negative følelsesoplevelser med et smil. Et Duchenne-smil, hvad er det? Ved du det? Duchenne, altså der er noget, der hedder Duchenne muskulær dystrofi. Ja, lige præcis. Så det er jo et eller andet, der formentlig har at gøre med det. Ægte smil altså, er det, hvor vi trækker... Bruger samtlige muskler, altså også omkring øjnene osv. Og når det her det forekommer falsk, så er det fordi, at så er det vel fordi, at hun tvinger sin mund til at smile, men øjnene gør det ikke. Ja. Og så får vi den der... underlige, sådan lidt citrende ambivalens. Men jeg kommer til at tænke på noget, altså noget helt andet, som du siger jo, vi også skulle tale om gråd, ikke? Jo. Altså, og det er jo meget interessant at se, at det sådan traditionelt har været sådan, og også stadigvæk er det sådan i japansk kultur, at når man giver en undskyldning, sådan en offentlig undskyldning, så skal man helst græde. Ja. Simpelthen. Ja. Det vandet skal vælte ud af øjnene. Altså, man skal virkelig græde igennem, ikke? Og det, sådan har vi jo altså ikke haft det. Herhjemme. Nu er det blevet sådan, kan man sige, her på det seneste, at grædende mænd er lidt et hit. Ikke? Altså, man synes faktisk, de er ret... Jeg synes, jeg ser en grædende statsminister hele tiden, og hun er sgu ikke nogen mand. Altså. Ja,
Jeg ved det ikke. Altså, men det her med, at vi er begyndt at græde herhjemme så meget, og også i offentligheden, og specielt det der med, at mænd, altså, det starter selvfølgelig hos fodboldspillere. Ikke? Det starter selvfølgelig hos sportstjerner. Oh, ja. Det er det. Ja. At det er blevet meget populært, det har det jo ikke været før. Altså, og det siger også noget om, jamen helt de der basale udtryk, dem indretter vi altså også efter, hvad kan man i en kultur? Hmm. Det er ikke naturligt. Det er naturligt, eller blevet naturligt for en japaner, at græde åbenlyst, hvis vedkommende skal give en undskyldning. Det har det sandelig ikke været for, lad os sige, en gemen dansker. Men efterhånden er det også sådan, at det er også okay. Altså. Jamen, vi er også begyndt at sige mere undskyld, ikke? Altså, jeg sidder og underholder den tanke om i baghovedet, at det er en del af den der søgen efter autenticitet, som nogen vil mene, føler i kølvand på, at vores omgang med hinanden bliver mere og mere medieret. Det er måske noget af det. Jeg tror også, at det er der er en hunger i vor tid efter at pille i følelser. Altså i sine egne og i de andres. Og det vil sige, at man skal se dem, man skal udstille dem. Altså, det er der på en eller anden måde en masse altså, social valuta i. Mm. Jo mere du i virkeligheden kan stille dig op og vise forskellige følelser, også dem, man vil sige, ej, de er rigtig grimme, altså, men hvor er du modig, at du siger, at du er virkelig misundelig, og arg, og rasende, og alt det der. Nej, hvor er det dejligt at høre, at du bekender det, ikke? Altså, man tænker bare, vedkommende har lige sagt, at vedkommende er et mega ubehageligt menneske, men okay, altså, bare det, at du siger det, altså, lyt til alle de der dødssyge, hvad det hedder, Podimo podcast, med forskellige kendisser af forskellige grader, som sidder i virkeligheden hele tiden, og jogger rundt i hinandens ubehagelige sider. Ja. Og man synes, men jeg vil godt anerkende dig for, at du siger det. Ja, okay. Altså, jeg vil hellere sige, lav det om. Ja, altså. Tag dig sammen. Ja. Tag dig sammen for helvede. Vær ordentlig. Altså. Nå, jamen, altså, det kan vi ikke engang blive uenige om, Lone, så der er ikke noget at snakke om. Nej. Nu skal vi have noget gråd, altså. Og spørgsmålet er, om ikke vi skal tage den her. Det tror jeg, vi skal gøre. Det er mine klokke. Nej, men det er mine klokke. Nej, men det er Sofies valg. Sikke stille det blik. Hvad skal vi sige om den, Lone? Ja, du kan ikke sige meget andet. Det er simpelthen en af de ubehageligste filmscener, der er. Altså, det er mere ubehageligt end blod og splatter og folk, der bliver slået ihjel og så videre og så videre. Altså, fordi det der, det kan man sådan umiddelbart sætte sig ind i. Altså, tænk hvis man skulle. Altså, der er både det, tror jeg, plan i det, tænk, hvis man skulle det her, vælge mellem, lad os sige, sine forældre, eller sine børn, eller sin mand og barn, eller hvad det nu kunne være, tænk, hvis man skulle det. Og så den der fornemmelse, tror jeg også, der kommer, hvor folk ikke kan lade være med at tænke over, hvad vil jeg så faktisk vælge? Altså, og den er så ubehagelig. Mm. Altså, simulatoren af, hvor ville det her være rædselsfuldt, og så også det, der kommer en lille smule spejl i, at du ved jo godt, du elsker eventuelt ikke dine børn lige meget, eller hvad det nu kan være. Ikke? Det er derfor, den er så sindssygt ubehagelig. Så er der et meget stort, altså et meget stort ansigtsclose-up, ikke? Altså vi har fuld adgang til... Jeg synes, det værste er næsten at se, før de var ude begynder at tale, den lille pige, hvordan hun det ser virkelig, virkelig, virkelig autentisk. Hun ser skræmt ud. Ja, hun ser simpelthen så skræmt ud. Altså, lad os klippe lidt tæt den scene her, for sådan ligesom at komme derhen, hvor Sofie må vælge, ikke? Men den meget lang optakt, som den sætter stemningen der, altså den der virkelig kulslåede stemning på den der, altså... Jøderne bliver læsset af og bliver så sorteret efter, om de nu kan arbejde eller ikke kan arbejde. Ja. Den bygger længe op og er virkelig
altså, ja, slår som en hammer, ikke? Jo. Og så er der Meryl Streep i hovedrollen som Sophie, altså en meget højt dekoreret skuespillerinde, som ved Gud har turet sig igennem mange film, så mange, ja, tager jeg faktisk, når jeg kom til at have sådan lidt, hun har på et tidspunkt været min yndlingsaversion, fordi jeg synes, hver eneste gang, jeg så en film med Meryl Streep, så sagde hun, det er græd, ikke? Ja. Altså. Hun skulle enten græde, og hun skulle også helst tale et sprog med, eller engelsk med, en fremmed accent, ja, hver gang. Ja, ja. Og her græder hun jo ikke. Der kommer, nej, sgu ikke noget vand ud af øjnene på hende. Nej. Det ville også være overkill. Det synes du? Ja. Ja, det tror jeg faktisk, det vil. Ja. Altså, det behøver man overhovedet ikke. Nej. Og jeg tror også, det giver faktisk et bedre billede af det totale choktilstand, end hvis hun stod og græd og græd og græd. Ja. Det, ja, tror jeg. Nu spurgte jeg dig, hvad latter kunne fysiologisk. Hvad med gråd? Hvor er vi hen med det? Hvad er grådens, hvad skal man sige, biologiske funktion for en menneske? Jamen, altså, man kan godt forestille sig det der med, at gråden, hvor kommer den fra? Den kommer jo selvfølgelig fra, i virkeligheden, barneskrig. Ikke? Altså alle dyr har det her med, at små unger har sådan nogle skrig på, kom og hjælp mig. Og der er det formentlig, hvad skal man sige, opstået, og så er det så igen blevet til sådan et større socialt signal, der kan sige mange ting. Men i første omgang er det sådan et signal, der siger ikke bare, at jeg ikke er farlig, men altså, hvad det hedder, jeg er svag, og jeg skal hjælpes. Altså, det kalder på empati. Og vi har jo også umiddelbart, altså når vi ser folk græde, det er ubehageligt. Altså, og det, altså man kan mærke det, og det hiver i en, og man vil gerne altså gøre et eller andet. Fordi det er det, det gør. Altså, det siger simpelthen, at den anden er virkelig svag og har brug for hjælp. Man må gøre noget. Og det reagerer man umiddelbart på, med mindre at man virkelig forhærder sig. Ikke? Mm. Så det er jo det, det er. Og det kan så igen formes på mange måder. Altså det kan være det her gråd for at få empati og for at få hjælp. Det er faktisk den gråd, man ser, hvad skal man sige, når man har tegnet sådan nogle kurver over en livstid. Altså de grunde, man græder af. Altså børn og unge mennesker græder typisk af det her med, altså jeg vil have hjælp, det er synd for mig, den slags. Så kommer der en stor stigning derefter i gråd af, hvad det hedder, af sentimentale grunde og af, sådan af moralsk gråd, som man kalder det. Altså, okay. Og, kan du ikke simplificere det? Jamen det er jo der, hvor man, altså, man ser et eller andet, som man sådan bliver rørt over. Og det er egentlig mere et signal til en selv, på en måde, eller sådan en, man udlever en følelse af netop, altså der er noget, der er sentimentalt, det er på en eller anden måde, det ved man godt, det er jo lidt lystfyldt, det der, når man græder sentimentale tårer, ikke? Det kan også være over, at ens fodboldhold vinder, eller sådan noget, ikke? Altså hvad det nu er. Altså det her moralske, det kan også være, altså når man ser nogen. Altså, det kender man jo også i film, altså, hvor man har en scene, hvor nogen, der er gået frygtelig meget igennem, og så endelig, så når de frem til sådan en eller anden form for, afklaring og vinderposition. De er retfærdiggjort et eller andet, ikke? Endelig bliver de anerkendt, eller hvad det er. Så græder vi også som pisket. Og det er jo en helt anden form for gråd, end det her med, at man selv vil have hjælp. Ja. Og jeg synes, det er meget sjovt det her med netop, at det er det, som gamle mennesker græder af. Det er det der med altså, sentimentalitet og den moralske forklaring og eller afklaring. Men den ene, altså, er der en eller anden form for, altså den ene, den der sentimentale gro, den bygger op, og så så afspænder den på en eller anden måde. Ikke? Endelig kan tude ikke dronningen fatte med nytårstalen, ja, nu kan jeg godt græde, ikke? Altså, eller hvad, ja, det nu er. Ikke? Altså du det igen, men man har jo flere slags tårer, altså vi har jo tre slags tårevæske, altså den ganske normale, der hele tiden bare skal holde øjnene våde, hvor der er en hel masse proteiner i, der gør, at så fungerer det hele meget godt. Og så er der en slags tårer, når vi får noget i øjnene, så bliver der også sådan, altså sprøjtet noget vand ud ret hurtigt, sådan noget tyndt noget til at få det der, vi har fået i øjnene væk. Og så er der de emotionelle tårer, som er helt specielle, fordi de er fyldt med sådan nogle, altså oxytocin og prolaktin, altså de der hormoner, der sådan er med til netop altså at afspænde og også give en altså
de spiller også en rolle i sociale bindinger og forbindelser. Okay. Så der er noget helt anderledes med de tårer, og de giver igen faktisk ligesom latteren, det er lidt en parallel, det her med det rytmiske i gråden, giver også den der afslapning til nervesystemet. Altså som udbrud minder gråd og latter jo om hinanden, ikke? Det gør det faktisk på en måde. Altså det kan noget af det samme med simpelthen at dæmpe en situation ned. Men det kalder så lidt på noget andet, altså hvor det ene jo er positivt ment, og jeg er ikke farlig, og alt det der, så er det andet altså sådan et, selvfølgelig noget med, at du skal hjælpes. Og så et udtryk for oprigtighed, ikke? Altså det er også et, det man siger, det er et socialt signal, der er svært at fake. Mm. Altså, så derfor, og, altså fordi det der med, at der kommer vand i øjnene, det er jo, vi er stort set den eneste art, der har, altså alle dyr kan jo skrige på en eller anden måde og give udtryk for, at de skal have hjælp, men det der med, at der også er tårer med i spillet, det er næsten unikt menneskeligt. Man har faktisk ganske nye forsøg eller observationer, der tyder på, at hunde kan godt få tårer i øjnene, når de bliver genforenet med deres ejer efter lang tid. Okay. Det er et nyt studie, der er kommet ud for ikke så lang tid siden. Okay. Jeg vil bare sige det. Ja. Så det er muligt. Se en japansk film om hunden Hachiko, der venter på stationen på sin herre, der kommer hjem fra arbejde. Ikke? Altså, det er en tearjerker, der ved noget med en hund i hovedrollen, men om den græder, det skal jeg ikke kunne sige. Ja, men vi har det her med de her tårer, og det man siger er, hvorfor skal der tårer til? Måske er det et signal, der er så svært at fake, At det er godt at have, ikke? Fordi det betyder ligesom, at det er rigtigt det her, ikke? Ja. Altså det koster dig noget, du begynder ikke at græde og få vand i øjnene, og hvor du ikke kan se noget uden at det er altså nødvendigt, at du skal have noget. Det har jeg aldrig tænkt over. Det gør dig faktisk også hjælpeløs. Altså, i en natursituation et eller andet sted gør det dig ret hjælpeløs, ikke? Og du kan også hvad skal man sige, altså få vand ud af øjnene uden at stå og råbe og skrige. Og det vil sige, at du kan jo sådan set signalere til andre mennesker, der er tæt på dig, jeg skal altså have noget hjælp, selvom du ikke råber og skriger, så alle mulige andre og dyr, der er efter dig og ting og sager, kan høre det. Ja. Så det er et fint signal for det. Så et socialt signal, og så samtidig også noget, der giver en eller anden form for fysiologisk lettelse, altså en smertelindring eller en afspænding. Det giver en afspænding, ja. Men og dog, må man sige, fordi så tror man jo også, så siger man med det samme, nå ja, men det er sundt at græde, fordi man får det jo godt af det. Det gør man bare ikke nødvendigvis. Det kommer igen an på, altså hvad er det for en kultur, du faktisk er i? Hvad er det, hvordan er dit eget personlige forhold til at græde? Mm. Hvis du synes, det er pinligt, og hvis du ikke har det godt med det, og hvis du lever i en kultur, hvor det virkelig ikke er særlig godt, og det er stort udtryk for svaghed osv., så kan du få det værre af at græde. Mens at hvis du er i en kultur, hvor alle sidder og klapper af dig, fordi du er på Oprah eller et eller andet, ikke? Så får du det rigtig godt. Altså, det er sådan ligesom en dobbelt whammy, ikke? Jo. Fedt nok. Så ja. Godt. Det er jo så, nu har vi så kigget på den smittende latter, som er ægte og rigtig ment. Vi har kigget lidt på det kulturelt maskerede smil. Vi har kigget på den oprigtige gråd, ikke? Mm. Nu skal vi ind i nogle hybrider, nogle blandingsprodukter, som er lidt mere ambivalente i deres signaler. Mm. Lad os starte med min gamle ven, Hannibal Lecter. I'm still in training at the academy. Jack Crawford sent a trainee to me. Yes, I'm a student. I'm here to learn from you. Maybe you can decide for yourself whether or not I'm qualified enough to do that. Mm. Hvad er det for et lille smil, det der? Hvad er det, der? Det er jo, så det er jo sådan et smil, som tigeren har, før den spiser. Det er jo sådan lidt et uhyggeligt smil. Altså det kunne egentlig, hvis du tager det er jo sjovt, fordi hvis du tager det ud af kontekst, ikke? Altså hvis du bare tager og klipper hans ansigt, så ser han faktisk ikke uvenlig ud. Nej. Vel, det gør han jo ikke. Det er fordi vi kender konteksten også. Og det er jo også derfor, hvis man tænker over det, hvorfor er det så skide uhyggeligt, når der er klovne i gyserfilm? Mm. Fordi igen, det er helt forkert. Altså latteren og det sjove skulle noget andet. Der er ikke noget så ubehageligt, som nogen, der
griner i en farlig situation, man. Altså, og det har man også det der sådan... Altså Jokeren fra Batman-filmen. Ja, altså man har den der fornemmelse af psykopaten, ikke? Altså det der med, at du kan ikke regne med, nu kan du ikke forudsige, hvad der sker, fordi det her, det er bare helt forkert. Det er kognitiv dissonans, vi snakker om. Ja, her, ikke? Ja, det må du sige, det er. Altså, at vi simpelthen forventer den her form for adfærd i en anden situation. Altså, ja. Så igen, vi er tilbage ved, at vi snakker om inkongruens tidligere, ikke? Jo. Tingene ikke passer sammen. Ja, så det kan både være det, der gør noget sjovt, og det kan også være noget, der gør det dødsens uhyggeligt. Ja. Et andet eksempel på en skuespiller, som måske kan lidt af det samme, er denne herre. What should be done with him? I don't know. I don't think that's true. Det skal sgu ikke kendes her, vel? Altså. Ej, det skal der jo egentlig ikke, men på den anden side, så ser du også, altså hun laver jo en parodi af, grådeanfald. Det er jo så utåligt og forfærdeligt. Man har lyst til at klaske alene med baseballballet, ikke? Jamen det har man. Man føler faktisk med ham i den film. Eller, jeg gør i hvert fald. Altså en stor del af den film. Der man, undskyld. Altså, fordi hun er så træls. Ja. Altså. Og der, altså sammenlignet med Silence of the Lambs scene, der har vi en meget sårbar ung kvinde, som er meget usikker. Hun er endda rookie. Hun er ikke engang real FBI yet. Det får vi også fastslået. Ja. Hun virker ekstremt sårbar, og er alligevel meget stålsat på, at det her skal hun klare. Ja. Og så har vi hende Tude-prinsessen der, ikke? Jo. Ja. Og det er simpelthen bare for meget, ikke? Ja. Så altså hans mimik og hans måde at spille på er også meget voldsommere, ikke? Jo. Men de kan vel begge to noget med øjne og mund, ikke? De kan vel noget med at... Jo, altså det er jo meget, sådan diabolsk. Altså, helvede, på samme tid meget lokkende, tiltrækkende på en eller anden måde, ikke? Altså det er jo, man taler også om det der Jack Nicholson-smil, ikke? Altså jo. I alle de der forskellige film, altså, det er jo sådan et, altså, sådan bad boy, du ved, altså, som... Han er farlig, ikke? Jo, altså. Han er farlig på den fede måde, på en eller anden måde. Ja. Altså, ja. Det må man bare sige. Good. Mange tusind tak for, at I kom. Skal vi ikke give Lone en ordentlig hånd, fordi hun også kom?